Velkommen til dem, der stadig er bange for politiet. I kan bare række hånden op, hvis... Og velkommen til jer, der alligevel lærte at elske livet. Og velkommen til jer, der vågner op midt om natten, badet i sved, fordi I er bange for at tage det for givet. Og velkommen til dem, der har glemt deres punkt. Hey, velkommen til dem, der ved, at musikken holder dig ung. Og velkommen til alle dem, der altid kommer 5 minutter for sent ud af døren. Hey, velkommen til dem, der engang nåede det. Velkommen til dem, der er for at score nogen, og til dem, der har scoret nogen, som sidder med hinanden i hånden. Velkommen til ånden i glasset og talskeletter og bøsser i skabet, flabets med køsetøser og stjerner i store øser. Velkommen til alle dem, der drømmer om at bo i 9000. Og velkommen til dem, der drømmer om at flytte endnu længere ud på landet. Og velkommen til dem, der drømmer om at flytte helt ud af landet. Dem kan man forstå. Velkommen til alle dem, der godt kunne spise noget. Og til dem, der aldrig får noget. Og til dem, der faktisk får noget, men som synes, at de får for lidt af det sunde. Og til alle de runde, der må leve med at være kronisk brødflår. Velkommen til alle dem, der har levet på et fortov. Og velkommen til dem, der ikke hører efter. Og velkommen til dem, der har hørt det her før. Hey, velkommen til dem, der har hørt det hele før, men som lytter alligevel. Og velkommen til dem, som det kun kører for som en karusel, ude af kontrol. Og velkommen til dem, der synes, det her lyder for meget som natural. Velkommen til dåse med krald og dåseøl og hasryger, askeskyer, afholdsmænd og glædespiger. Dem, der siger, de vil have det på papir. Velkommen til de bosniske serber, alverber, hjalbøjninger og tider, de gule sider, gule negle, gule fagforeninger, de tre gule prikker og det gule lys, der er så tæt på at blive grønt, at det næsten ikke til at holde ud. Velkommen til Gud og hver mand og til alle kvinderne. Og til vinderne i lotteriet, de manglende brikker i puslespillet, og til alle bluesgitarrister i hele verden, mine damer og herrer. Da Niels vågnede i morges, troede han, at hans hjerte skulle eksplodere. Men det var i virkeligheden jer. Så velkommen til andet sæt. Tag rigtig godt imod Niels Roos! Tak skal jeg. Dennis Buchleitner, mine damer og herrer. Åh jo, så kan vi ikke strække den længere. Nu er vi nået til den del af historien, hvor det begynder at gå rigtig, rigtig skidt for Neller. Så jeg udgav en tredje plade. Den gik ikke lige så godt som de to foregående. Ikke sådan en kæmpe katastrofe, men jeg gik ikke helt lige så godt. Så jeg solgte ikke lige så mange plader, så tjente jeg ikke lige så mange penge. Så var jeg ikke lige så mange koncerter, så tjente jeg ikke lige så mange penge. Kan I se, hvad jeg vil henad? Jeg begyndte at have sådan økonomiske vanskeligheder. Det synes jeg, det er lige voldsomt at kalde det. Det var ikke sådan, at foden stod derude og, hallo, kan du komme? Eller jeg boede i Sverige, så det ville have været, hallo, kan du komme ud, vi skal prata. Sådan var det ikke. Men der begyndte der at komme rodkuverter ind døren, hvor jeg tænkte, hvordan skal jeg betale dig, lille ven? Og når man så står der, som sådan en afdanket, falleret rapper, der mangler penge, så begynder de at ringe fra alle mulige skrækkelige, lorte tv-programmer, som de vil have dig med i. Og du siger, nej, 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 jeg vil ikke være med i jeres lorte program. Så fortæller de dig, hvor mange penge du får for det. Og så siger du, hvor fuck skal jeg skrive under? Du betaler gode penge for det der lorte tv. Jeg hørte om misbrugere, der har forsørget deres misbrug ved at røve gamle damer og lave triktyrier. Eller lorte tv. Se i bagspejlet, det er fandme nærmest ikke, hvad der var værst. Kæft, jeg har lavet meget lort. Hold nu kæft, mand. Oslobåden, mand. Tag lige en fordrukken rapper og sejl ham til Norge og tilbage igen og smæk det i fjerneren. Allstars, mand. Hold kæft. Lort, mand. Fucking til middag hos. Jeg lavede til middag hos. Skal I kraftedeme høre om dengang, jeg var med til middag hos, mand? Fuck. Ej, mand. Til middag hos. Er der nogen, der ikke har set til middag hos? Okay. Det er sådan et program, der, altså de går ud på fire, de vil sige fire kendte danskere. Lad os sige fire danskere, der engang har været i fjernsynet. De kommer skiftevis hjem til hinanden, og så laver de mad til hinanden. Så stemmer de om, hvem der har gjort det bedst. Det sidder folk og ser. Åbenbart også her i Aalborg. Hold kæft, man. Der er åbenbart ikke noget bedre at give sig til den dag, som at skyde hovedet af sig selv, eller sådan noget.
Nå, men jeg sagde ja til at være med i til middag hos, sammen med nogle sangerinder og MC Ejner. Jeg kan ikke huske, hvem de andre var rigtigt. Til middag hos, det foregår på den måde, at det bliver filmet hen over 4 dage. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. En dag hjemme hos hver deltager. Vi skulle starte hjemme hos mig om mandagen. Problemet var lidt, at mit druk... Fordi jeg var virkelig for drukken på det her tidspunkt. Fordi jeg fik nederen over alt det lorte-tv, jeg lavede. Og så drak jeg endnu mere, jeg tog en masse narko. Og så lavede jeg noget mere lorte-tv. Og så drak jeg endnu mere, jeg tog noget narko. Så jeg endte i et virkelig, virkelig voldsomt alkohol- og stofmisbrug. Og det gjorde, at min kæreste smed mig ud. Så jeg havde ikke noget hjem. Det gør det lidt svært at lave til middag hos. Til middag hos en niller, der bor ude, hos en kammerat på sofaen. Men jeg har lånt min gode ven Tøfs slyngelstue, så kunne vi være der. Og om mandagen, den første dag, der står det ligesom mig, der var den. Så jeg skulle være ude i Vandløse kl. 10 mandag formiddag. Om fredagen, der sidder jeg derhjemme, og jeg har stadigvæk ikke set til middag hos. Jeg er stadigvæk lykkelig uvidende om, hvad det er for et program, jeg skal være med i på mandag. Så jeg tænker, jeg må hellere lige finde ud af, hvad fanden det der program er. Jeg kan finde ud af, at jeg skal lave noget mad i hvert fald, men hvad fanden går det ellers ud på? Så går jeg på nettet og finder et afsnit af til middag hos. Så ser jeg 10 minutter. Så gik jeg på druk. Så glædede jeg mig fandme godt nok ikke til, at det blev mandag i hvert fald. Fuck. Jeg tager på druk hele weekenden. Vågner mandag formiddag klokken 10:15. Et kvarter efter, jeg skulle have været i Vandløse. Fuldstændig knækket og bøjet på midten. Rystende abstinenser. Med en telefon, der bare ligger og bimler og bamler. Hvor fanden bliver du af? Du skal komme og lave rejekoktail. Altså, jeg kommer ud af sengen, og jeg kommer op. Og så går jeg ud i køkkenet og begynder at stå og høvle vodka shots. I den lejlighed, hvor jeg ligesom bor midlertid. Det er fordi, når man er alkoholiker, så har man noget, der hedder en funktionspromille. Og det er sådan ligesom den promille, man skal op og nå, for bare sådan at kan gå ud i verden og lade som om, man er sådan en almindelig menneske. Så jeg begynder at stå og høvle vodka shots. 9:45 om formiddagen, og det er som om, jeg ikke rigtig kan komme oven på den her dag. Men jeg skal have noget tøj på, så går jeg ind, så tager jeg noget tøj på. Jeg tager bogstaveligt talt det tøj, der ligger øverst i skabet, står og ligner en eller anden fucking hjemløs Michelin-mand eller sådan noget. Og så går jeg ud, jeg bliver med at høvle shots, og jeg står og tænker, jeg skal have noget fucking sprut med. Jeg kan ikke gå igennem hele den her fucking dag, stå og lave mad til de der idioter, og så fucking ikke have noget sprut. Så jeg tager i mit køleskab en 0,5 liter cola, og så tømmer jeg halvdelen af den, og så fylder jeg den op med vodka. Så står jeg der med sådan en lysebrun, næsten gennemsigtig cola. De opdager det aldrig. De tror bare, det er cola. Når man er drenge, så tror man, man kan narre alle. Så jeg møder op på sættet derude i Vandløse klokken 11:30 eller et eller andet med min fucking gennemsigtige cola. Så starter noget nær de 4 mest skandaløse dage i hele mit fucking liv, altså. Hold kæft, hvor jeg sejlede rundt på den der produktion, mand. Jeg mødte pissefuld op hver eneste dag. Blev uvenner med alle tilrettelægger og kameramænd. Lyd, jeg var ved at komme op og slås med en tilrettelægger. Der kommer bare, mand. Helt skudt afsted. Var ved at blive fyret flere gange og sendt hjem og smidt ud og alt muligt. Stemt ud. Surt at bare blive stemt ud af til middag hos, mand. Farvel, Nilla. 2 stemme tilbage i urnen, mand. Du er ude, mand. Men jeg kommer igennem de her 4 dage. Og torsdag aften, der ligger jeg døddrukken på MC Ejners køkkengulv. Og tænker aldrig mere til middag hos. Aldrig mere til middag hos. Troede jeg. For der kommer en tilrettelægger hen, og så siger hun, hvad, Niels, du godt husker, du kom lidt for sent i mandags, ikke? Jo, lidt for sent kom man vel. Jamen, det er nemlig, der er nogle scener med dig, som vi ikke har, som vi ikke har fået i kassen. Og det er jo rigtig mange her, der har set til middag hos. Og så ved I jo godt, at hver afsnit af til middag hos, det starter ligesom med, at den, der sådan er den der er ude at handle ind. Så nej, så er mig, jeg er ude at handle ind. Jeg skal bruge noget af det der. De optagelser har de ikke fået lavet med mig, fordi jeg har kommet 3 timer for sent eller sådan noget. Men hun siger, hvor der Niels, det er slet ikke noget problem. Det vi gør, det er, vi mødes på tirsdag. Det her, det var om torsdagen. Vi mødes på tirsdag, ude i Superbest, ude i Vandløse. Så tager du bare det samme tøj på, som du havde på i mandags, det der fucking hjemløse Michelin-mandstøj der. Så tager du bare det på, og så mødes vi der, og så går vi lige en runde, hvor du går og handler, og så krydsklipper vi det. Det er der aldrig nogen, der op der. Fint. Ses på fucking tirsdag. Der var bare et lille mænd. I weekenden, der skulle jeg lige til Jylland og spille nogle klubjobs. Så det bliver fredag. Jeg kan huske, at jeg sætter mig ind i turbussen. Jeg kan huske, at jeg åbner en flaske vodka. Og
Jeg kan svagt huske, at jeg går på scenen til det første show, og så kan jeg ikke huske mere. Før jeg vågner søndag formiddag på et vandrehjem i Vejle. Alene. Ja, ja. Der ligger jeg. Og da jeg vågner, der kan jeg mærke, at jeg har sådan en afsindig smerte her i den ene side af mit mellemgulv. Det går simpelthen så ondt. Jeg prøver først at drikke det væk, selvfølgelig. Det virker ikke. Jeg er nødt til lige at prøve at komme op og stå og se, hvad det her er. Og jeg kan godt komme op og stå, men jeg har så ondt. Jeg kan ikke rette mig ud. Jeg står sådan her på et vandrehjem i Vejle. Hvad fanden gør du nu, Nilla? Nå. Så ringer jeg. Det er om søndagen jo. Så jeg finder sådan en eller anden fucking døgnlægevagt. Halløj. Ringer til dem. Får en tid. Tager der ned. Kommer ind i venten. Altså, ja, dag. Jeg har en tid her. Goddag. Ja, så. Lægger mig op. Bliver undersøgt. Og hende her lægen, hun undersøger mig. Og så kigger hun mig i øjnene. Og så siger hun, Niels, drikker du mange bajer? Så kigger jeg hende lige tilbage i øjnene og siger, nej. For jeg drak meget vodka, så det synes jeg egentlig ikke, at jeg løg omkring. Det synes jeg egentlig ikke, det var da sandhed. Det gjorde jeg ikke. Så siger hun, det er fordi, Niels, det tyder på, at du har en nyresten. Og til jer, der ikke ved, hvad en nyresten er, det er sådan en lille, når du putter for meget skidt og kanel i kroppen, så får du sådan en lille forkalkning ned i din nyre. Og selvom det er opkaldt efter nyren, så gider den ikke være i nyren. Den hopper over i blæren, og blæren gider den kraftedeme heller ikke være. Den vil rigtig gerne ud igennem dit urinrør. Og det er sådan lidt ligesom at få en golfkugle igennem en haveslange. Så det gør rigtig, rigtig, rigtig naller. Hun siger, ja, den er ved at passere, Niels. Det er det, du kan mærke. Passere? Okay, den er ved at fucking flå mit tarmsystem op, kan jeg godt mærke. Men hun siger, prøv, der er ikke så meget, jeg kan gøre. Sådan en, den skal bare have lov at passere. Så du må tage tilbage til København og opsøge egen læge. Okay. Stod jeg der i Vejle. Jeg egentlig ikke, hvad skulle jeg ikke huske. Jeg gik tilbage til vandre, så gik jeg sådan ind. Nå, jeg tager lige en nat mere på 2.43. Ja, det er godt, du. Ja. Så gik jeg ned. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre ellers. Så går jeg kold. Og så vågner jeg om mandagen. Og der er det er blevet lidt bedre om mandagen. Det er blevet lidt bedre. Jeg kan stadigvæk jeg kommer op i sådan en god 45-graders vinkel. Men jeg tænker, jeg kan ikke gå rundt sådan her i Superbest i Vandløse og gå og handle. Ligner en idiot, jo. Så jeg ringer til Blue Productions. Blue Productions, det er dem, der arrangerer, eller producerer til middag hos. Og jeg ringer og siger, prøv at jeg lægger kraftedeme i Vejle med en nyresten. Og ved I hvad? Når sådan en fucking produktion der, de bare har set en sejl rundt i en kæmpe brandert 4 dage i træk, så tror de kraftedeme ikke på den, når man siger, man ligger i Vejle med en nyresten. Så tror de, man er fuld af løgn. Så de siger til mig, Niels, hvis du ikke kommer i morgen og laver de optagelser, så sletter vi hele programserien, og så får du ikke nogen penge, og så får de 4 andre heller ikke nogen penge. Nå, 3 andre, tak. 3 andre får heller ikke nogen penge. Nå. Undskyld mig, Dan. Kunne du fortælle mig vejen til Vejle Banegård? For nu skal jeg kraftigt hjem til Københavnstrup og get paid, du. Så jeg derfor ned, kommer med et tog tilbage til København, går kold, vågner om tirsdagen, tager mit fucking hjemløse Michelin-mandstøj på. Jeg er sådan kommet næsten helt op udrettet nu. Til gengæld så er jeg begyndt at pisse blod i løbet af natten. Hyggelig oplevelse. Så jeg får mit hjemløse Michelin-tøj på og halter ud af døren og ned i en taxa. Kører ud til Superbest i Vandløse. Går det her produktionsselskab i møde som en fucking scene for Walking Dead. Ja, det er seriøst. Jeg kan se øjnene på dem. Det er først, da jeg stiger ud af den taxa og går dem i møde, at de tænker, okay, han har det vist ikke godt. Nu sidder I og tænker, den her situation, den kan ikke blive værre. Jo, det er fucking Niller, baby. Kender I Movember? Movember. Sådan en trend, der startede gang i slutningen af nullerne, der går ud på, at i hele november måned, der skal mænd lade deres overskæg gro, for at gøre opmærksom på noget kraft af en eller anden art. Den trend var jeg, der hoppede med på. Hovedsageligt fordi overskæg er det eneste skæg, jeg kan gro. Så det er jo lige noget for mig. Så alle de her optagelser, vi har lavet med til middag hos, der havde et rigtig, rigtig fint mustache prydet min overlæb. Og så den der weekend i Jylland, som jeg ikke rigtig kan huske, der er åbenbart på et tidspunkt stået foran en spejl og tænkt, hold da kæft, november den er slut, jeg ligner en idiot med overskæg. Så nu stod jeg ude ved Superbest i Vandløse i mit hjemløse Michelin-mandstøj og lignede mig selv fuldstændig, som jeg så ud i mandags. Jeg manglede bare et overskæg. Det lægger de nok mærke til, sagde tilrettelæggeren. Tror du?
Tror du? Møder bare helt op, glatbarberet, 2 timer efter, står og laver rejekoktail. Puff. Jeg sagde mig, hvornår ikke nogle hormoner der, Nilla han har scoret. Det bliver værre. Det bliver værre. Det bliver meget værre. Fordi Blue Productions, de ved satan danser godt, hvordan man løser sådan et problem. De får fløjet ind, havde jeg nær sagt. De får fat i en special effect makeup artist. En fucking special effect makeup artist. Sådan en, der fucking laver skudhuller og zombier på film. Så kommer han daffende der med sådan en lille attaché-mappende. Pjons makeup der. Hej Niels. Åbner. Hiver sådan en kæmpe fucking tot hestehår ud. Kæmpe blond tot hestehår op af tasken. Så må jeg sidde og klippe bitte små stykker af. Bitte små laver sådan en lille bud. Så smører han lim på Nellers overlæb. Så limer han det fucking på. Så laver han falsk mustache på mig. Og ved I hvad det fucking værste er? Man kan ikke se forskel. Man kan ikke se det. Det er rigtigt. Seriøst. Seriøst. Hvis I kan finde det afsnit, jeg tror heldigvis Viaplay har pillet det ned nu efterhånden, men hvis I kan snuse det op derude et eller andet sted i det program, så fucking se det, og så skriv til mig og fortæl, hvor jeg har overskæg, og hvor det er falsk overskæg. I kan ikke se det! Men så kunne jeg da ellers bare få lov at daffe ind i Superbest i Vandløs, i mit hjemløse Michelin-mandstøj, hump der afsted med fucking blod drøbt ud af pikken, og et falsk overskæg, og et kamerahold i nakken. Det var kraftedeme ikke en af mine yndlingsdage, mand! Åh, her. Tak skal jeg. Jamen altså. Ja. Oven på sådan en sang, eller oven på sådan en historie, så er der jo fandme egentlig kun én sang at fucking spille. Mange bitter snitter, halvanden liter med spritter, hælder det i mig, lover alle, jeg snart kvitter. Vælter rundt og tæer mig dum, fucker alting op, fand i vores 2 fingre i halsen, så jeg kan kaste op. Alle synes, jeg er meget mere end grydeklar, når jeg får lidt for meget inden for vesten udefar. Jeg kan ikke stoppe mig selv, selvom jeg godt nok vil. Skænker en vodka tippe alle om at fuck sig selv. Og de hader mig, de fucking hader mig. Jeg vader bare rundt og tror jeg er skide sjov og alt det der. Næste dag når jeg bliver kimet ned klokken 10, så er der egentlig kun én ting at fucking se. Undskyld, jeg var fuld. Det skal aldrig ske igen. Det var ikke min mening, det skulle end. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen. Center, jeg kender ryster på mine hænder. Ved ikke hvor det ender. Håber sgu ikke det helt forsvinder. Og mine venner kan næsten ikke kende mig længere. De troede Glenn var et overstået kapitel i mig. Men han kommer fra hver gang jeg er så fucking larm. Lad være at fuck med ham. Jeg hælder op, og næste stop er pisse fuck. Om jeg er vist nok, det tror jeg vist nok. Men jeg drikker bare, jeg fucking drikker bare. Gemmer mine kvitteringer, tror det kan trækkes fra. Næste dag, når min revisor ringer klokken 10, så er der egentlig kun én ting at fucking se. Undskyld, jeg var fuld. Det skal aldrig ske igen. Det var ikke min mening, det skulle end. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen.
mange bitter, for mange procenter. Min baby siger, det hele vælter. Men hun elsker mig, hun fucking elsker mig. Hun så vel helst, jeg var en smule bedre til sin far. Så næste dag, når min baby ringer klokken 10, så er der egentlig kun én ting at fucking sige. Undskyld, jeg var fuld. Det skal aldrig ske igen. Det var ikke min mening, det skulle end. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen. Undskyld, jeg var fuld. Det skal aldrig ske igen. Det var ikke min mening, det skulle end. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen. Jeg ved godt, det ikke var cool. Jeg lover, at det aldrig sker igen. Tak skal I have. Tusind tak. Så gik det jo fandme af helvede til. Det gik fucking helt af helvede til. Det gik virkelig fucking galt, altså. Jeg fucking drak og drak og drak og proppede mig med narko, og det gik helt galt, og jeg endte med at få betændelse i bugspytkirtlen og røg på intensivafdelingen ude på Hvidovre Hospital. Og det er lige her, hvor jeg bare gerne vil tage. Nu har vi grint og grint og grint af Nillers idioti hele aften, og jeg elsker det. Jeg elsker, når vi griner af, hvor dum jeg har været. Men lige her, der vil jeg bare gerne lige tage 30 sekunder til lige at blive alvorlig og sige, vi sidder og griner og hygger os, og det er fedt, og jeg elsker det, men fucking alkoholmisbrug og være alkoholiker og være stofmisbrug, det er ikke fucking sjov, altså. Det er et fucking helvede, når du står op om morgenen, til du går i seng om aftenen. Det er det værste, man kan befinde sig i. Det er, altså, fucking alkohol og stoffer, det er ikke nogen fucking joke. Man skal fucking passe på med det. Jeg har været i det, jeg har set det helt ned fra bunden. Lad være med at ønske jer at komme derud, hvor jeg fucking var, fordi det var ikke fucking sjovt. Det var bare det. Tak. Og lad os så komme tilbage og grine af, hvor syg jeg var. Jeg var fandme syg. Jeg fik betændelse i bugspytkirtlen. Jeg var i overhængende livsfar. Fordi hvis sådan en fucking bugspytkirtel, når den bliver fyldt op med betændelse, hvis den fucking springer, så er der meget, meget stor risiko for, at du dør. Så jeg bliver overført til intensivafdeling, og jeg ligger 10 dage på intensiv. Og derefter bliver jeg overført til en almindelig afdeling op på gastroenheden, og ligger der i yderligere 20 dage. Så jeg ligger en måned på hospitalet i alt. Jeg bliver afruset de 10 dage, jeg er på intensivafdelingen. Der får jeg noget, der hedder Risolid mod mine abstinenser og sådan noget. Og for første gang i virkelig, virkelig lang tid bliver jeg ikke fysisk afhængig af alkohol og stoffer. Altså den fysiske afhængighed er væk. Og jeg kommer op på en almindelig afdeling. Og det er sådan en firemandsstue. Og jeg ligger sådan ligesom her. Og så overfor mig der ligger en rigtig sød fyr, der hedder Jørgen. Og skråt overfor mig der ligger en rigtig sød fyr, der hedder Michael. Og lige her ved siden af mig, der ligger en rigtig sød fyr, der hedder Ken. Ken, han var virkelig, virkelig, virkelig sød. Ken, han var også virkelig, virkelig, virkelig stor. Ken var virkelig, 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 virkelig sød, og han var lige så stor, som han var sød. Ordentlig fucking klæbret. Og sådan en dag på Hvidovre Hospital, den starter klokken 7 om morgenen, med at de søde sygeplejersker, de kommer ind for at måle vores værdier. Og det er for eksempel, jeg skulle måle mit blodsukker. Jeg var far for at få sukkersyge og sådan noget. Jeg skulle måle blodsukker og have noget medicin og noget. Og så skulle jeg tage min temperatur. Og som sygeplejerskerne derude, de sagde, at jeg er herude på Hvidovre, der gør vi det jo på den gode gammeldags metode.
For de af jer, der er født efter 1999, der kan jeg fortælle jer, det betyder, at man skal analpenetreres med et iskoldt plastiktermometer. Yes. Lige sådan som da vi var barn. Og det kan foregå sådan ved, at man ligesom bliver vippet over på den ene side. Bum, og så sådan der. Og Ken, en del af hans morgenritual, var også, at han skulle have taget temperatur. Og det var fint nok, og det var også helt fint, det gjorde det på en god gammeldags metode. Der var bare noget omkring hele proceduren, som jeg ikke helt forstod. Fordi jeg ligger her, og Ken han ligger her. Og min sygeplejerske vippede altid mig til den side. Og Kens sygeplejerske vippede altid ham til den side. Så lå vi der. Godmorgen, Ken. Godmorgen, Niels. Og jeg begyndte sådan, jeg kan godt være sådan lidt konspiratorisk. Så jeg begyndte sådan lidt at tænke, det der, det er ikke. Fordi det, der ikke giver mening for mig, det er, hvorfor face to face? Jeg forstår det ikke. Jeg er glad for, at de ikke kørte mig den vej og kendte den vej. Det er der, puha, hej, hej, kendte, ho, hey, ho, ho. Der er noget, du bare ikke kan unsee, når du først har set det, ikke? Jeg er også glad for, at de ikke lavede mig den vej, kendte den vej. Ho, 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 ho. Har du et kamera, en hotline, så ser jeg høre det, jeg sagde, men nu stopper du, Ken. Hvorfor ikke ryg mod ryg? Det er da det mest naturlige at fucking gøre, man. To grandvoksne mænd, der ligger der ved siden af hinanden og skal have noget op i røven. For væk, kig væk fra hinanden, ryg mod ryg. Jeg tror, det har noget at gøre med. De der sygeplejersker, de har siddet til frokost der. Har du set, hvem der er kommet ned på 339 nede på gastroenheden? Nej. Jamen, det er fucking nieren. Dobbelt. Hvor kæft, jeg kan ikke fordrage den lille idiot. Ved du hvad, både ham og så ham, det ordentlige lokum, der ligger ved siden af, de skal have taget temperatur i morgen. Skal vi ikke køre en face-to-face? Jo, man! Vi giver dem en face-to-face, man! Så jeg begyndte simpelthen at være så sød og rar over for de der sygeplejersker der, altså. Jeg tror simpelthen, de sygeplejersker, jeg er den rareste mand i hele verden, fordi jeg tænkte, hvis nu jeg er rigtig, rigtig, rigtig sød ved dem, så kan det være, at de en dag sidder til frokost og siger, ja, sgu meget sød ham, nieren der. Han er faktisk en meget flink fyr. Skal vi ikke give dem ryg til ryg i morgen? Jo, vi giver dem ryg til ryg i morgen. Det gør vi da. Det gør vi da. Det kiggede jeg virkelig håbet på. Men det er ret. Det er faktisk ikke den eneste ting, der undrer mig omkring temperaturtagningsproceduren på Hvidovre Hospital. Jeg har nogle meget, meget, meget stærke holdninger til temperaturtagningsproceduren ude på Hvidovre Hospital. Fordi der skete nogle ting i den næste periode af mit liv, der gjorde, at jeg halvanden års tid efter min indlæggelse kom tilbage til Hvidovre Hospital for en stund. Og den lille ting, der skete, det har jeg skrevet en sang om. Så lad os lige spille den, og så bagefter kan vi gå tilbage til temperaturtagningsproceduren ude på Hvidovre Hospital. Det her, det er en sang, der hedder Når du vågner. Nu har jeg ikke nogen. Ja, jeg havde engang en million. Så gik jeg på druk. Nu har jeg ikke en krone. Jeg plejede at have en svedig bil, men jeg måtte stoppe og holde ind til siden. Jeg plejede at rulle i en svedig bil. Nu har jeg kun brug for at se dig smil. Prøv at være stille, når jeg lægger mig ned, for jeg stiger ud i natten, mens du falder i søvn. Jeg lover dig inden, at du aldrig er alene. Jeg ligger lige her, til du vågner i morgen. Selv hvis havet skyller hele verden væk i nat,
eller himlen falder ned, og stjernerne er væk. Hvis nu det hele brænder ned, før solen den står op, så vil jeg stadig holde, hvad jeg lover, for jeg er lige her, når du vågner. Folk de gik amok, når de hørte mig tale. Ja, jeg synes jeg var en fans kæg. Nu har jeg kun dig, jeg skal tage mig af. Jeg prøver at være stille, når jeg lægger mig ned for og stiger ud i natten, mens du falder i søvn. Jeg lover dig inden, at du aldrig er alene. Jeg ligger lige her, når du vågner i morgen. Selv hvis havet skyller hele verden væk i nat, eller himlen falder ned, og stjernerne er væk. Hvis nu det hele brænder ned, før solen den står op, så vil jeg stadig holde, hvad jeg lover, for jeg er lige her, når du vågner. Tusind tak. Ja, det er en sang, jeg har skrevet til min datter, fordi der skete jo kraftet med det, at jeg traf en beslutning på det hospital. En beslutning om at forblive ædru. Jeg skulle lidt tvunget mig til at blive det, og jeg valgte at forblive det. Og jeg kom ud af hospitalet, og jeg fandt sammen med Sal igen, og vi blev gift, og Sal hun blev gravid. Ja, yeah. Det var ikke lige det, der jeg sagde, da der var to streger på den der graviditetstest. Det vil jeg gerne, det indrømmer jeg blankt. Det var ikke det, jeg udbrød. Det var ikke lige det ord, jeg brugte, men med tiden blev jeg da meget glad for hende. Og det var det i forbindelse med Asals graviditet, at der er en historie omkring temperaturtagningsproceduren på Hvidovre Hospital. Jeg vil godt lige sige, at jeg var meget, meget, meget tilfreds ellers med behandling, jeg fik på Hvidovre Hospital. De reddede mit liv, og de var rigtig søde ved mig. Men da Sal, hun er langt hen i graviditeten. Altså hen, hvor hun har fået en ordentlig dunk på, og ungen er begyndt at ligge derinde og sparke og løbe rundt, og gør hun sådan set stadigvæk. Men det gjorde hun også der, den gang, ind i dunken. Og så er der en dag, hvor Sal, hun siger, prøv Niels, jeg vil ikke gøre dig nervøs, men jeg mærkede ikke barnet hele aftenen i går, og jeg mærkede ikke hele natten, og jeg heller ikke mærkede hende her til formiddag. Så bliver man bange som førstegangsforælder. Det er man ikke vant til. Så jeg siger, hold da kæft, man, det er nok værd nu. Jeg må hellere ringe ud på hospitalet. Så jeg ringer ud på hospitalet og siger, goddag, det er Niels. Prøv at jeg så med min kone, hun er gravid, 7. måned. Og prøv at det, hun har ikke mærket barn hele aften i går. Hun har ikke mærket barn hele natten. Hun har mærket barn hele formiddag. Rolig, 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 Niels, siger det. Kom herud. Kom herud, så finder vi noget hjerterytme og noget. Og så er I tryg, og så er vi glade, og så er det hele bare godt. Fint. Ud i bilen med hende, og afsted ud til Hvidovre Hospital. Kommer ind på fødegangen. Hvidovre Hospital, går hen til den første sygeplejerske, siger, goddag, jeg hedder Niels, det er mig, der har ringet ud, forventer bare, det er hende, jeg snakker med. Jeg har lige ringet ud, og det er kraftigt min kone, der hun har ikke mærket barn hele aften i går, hun har ikke mærket barn hele natten, hun har ikke mærket barn her i formiddag, så viser hun lidt, rolig, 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 Niels. Kigger over på min kone, har du feber? Og så siger jeg, har jeg feber? Det ved jeg ikke, har jeg feber? Så prøver, og det ved jeg godt, det kan man ikke. Ligesom heller ikke kan kilde sig selv, så man heller ikke mærke, om man selv er varm. Sådan. Så hun siger, skat, er jeg varm? Jamen, det ved jeg. Der skal jeg ærligt indrømme, det er, jeg har aldrig nogensinde rørt ved hendes panden før. Det er først, jeg aner ikke, hvordan hun normalt. Men det er ikke der, jeg plejer at røre hende. Det er ikke, jeg ved ikke, hvor varm hun normalt er på panden. Det ved jeg kraftedeme, der ikke har hun feber. Har du feber? Hvem har du feber? Rolig, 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 siger sygeplejersken. Vi tager da bare din temperatur.
Nå ja, selvfølgelig. Nå ja. God tur, skat. Sagde med god gammeldags metode der. Hold kæft, man. I har et rum, hvor I kan lukke døren, ikke? Og sådan noget. Må jeg komme med? Ej, glem det. Okay, det er også dumt at spørge om. Nej, okay. Og der står jeg rigtig og mor om over, at nu skal hun satme ud og have den gode tur der. Og så en af sygeplejersken, hun vender sig om. Hun siger, det finder vi lige ud af. Ja, siger jeg. Vender hun sig lige om. Så tager hun et apparat, et aggregat, om I vil. Det er sådan et hvidt håndtag, sådan et hvidt plastikhåndtag. Et lille display på, og en lille knap. Så går der sådan en stang op fra den. Sådan en metalstang, så udvendt den, der sidder sådan rund metal, sådan æggeformet. Så det ligner sådan et æg, man køber med i Isted, kan jeg sige. Sådan en der lige, sådan frækt æg der. Sådan et lignende, de har sat op for enden, sådan, ikke? Den sidder derom. Og så hende der sygeplejerske, hun trykker på knappen, og så siger den, dudulut. Og så kommer der lys i displayet. Så tager hun hen til Asals panden, så tager hun ægget, det der æg, det frække æg. Så kører hun det hen over panden på Asal. Så siger apparatet, dudulut. Så siger hun, nej, du har ikke feber. Hvad er det der? Jamen, det er sådan en termoil. Det kan jeg kraftedme godt se, det er. Hvor har du det fra? Jamen, det er sådan nogen, vi har. Det er sådan nogen, I bare har. Nej, hvor dejligt, hva'? Hvor længe har I haft dem? Det var da noget mærkeligt. Hvor længe har I haft dem? Dem har vi haft i et par år. I et par år! I et par år! Må jeg spørge dig om en ting, lille dame? Har I nogen af dem oppe på gastroenheden? Ja, det ved jeg godt nok. Nej! Det har I ikke! Det har I kraftet og sprøjt mig godt nok ikke, skal jeg sige dig. Hvad fanden er det for en forskelsbehandling der? Sådan de søde gravide damer, de skal bare nusses hen over panden. Og fucking drankeren, der er ved at smadre sig selv på sprut og narko. De skal bare have fyret kold plastik op i røven. Hvad fuck er det for noget? Nu tager du en sort affaldssæk, og så tager du i hvert fald halvdelen af de der fucking tilbage til fremtiden, Marty McFly, fucking termometer, du har der. Og losser dem der, og så får du dem op på gastroenheden i en rasende. Der ligger drankere deroppe og bliver analudblokket med plastiktermometer på daglig basis. Og det skal stoppe nu! Barnet havde det fint i øvrigt. Der var ikke noget. Der var ikke. De smurte sådan noget gelé på maven af en og kørte sådan en af, og så du. Så barnet fint. Fint. Kom ud. Var en lille pige. Sød lille pige i starten. Så det var det var det. Det var sådan, det gik. Og da jeg ligesom alt det fucking lort var sket i mit liv, og jeg var blevet far, og så jeg kunne ikke se mig selv i rollen som nieren længere. Så jeg skrev en pressemeddelelse og sendte ud, og gik i aftenshowet på DR og annoncerede, at min karriere som nieren var slut. Indtil jeg fandt på sådan en meget sjov show med at sidde og fortælle historier om den karriere. Men det gik jeg ud og sagde, det er færdigt, det er slut, og så skrev jeg også en afskedssang til nieren, og den synes jeg lige, vi skal tage. Jeg er nødt til at sige farvel, selvom det gør ondt. Jeg er nødt til at forblive mig selv mere end bare et split sekund. Jeg er færdig med dig, færdig med at leve efter dine principper. Bid det i mig til at skrige og hive efter vejret. Det hele ender her, så tag den sidste tår. Når i dag bliver til i morgen, så husk nu hvad der skete i går. Og så glemmer jeg, når jeg engang skal væk herfra. Alt det lov passerer for min øjne, så vil jeg elske dig. Du var der hele tiden, stod altid ved min side. Jeg troede aldrig, man skulle se mig sidde og bede dig skrøde. En ting skal du virkelig vide. Ingen tårer, ingen ord. Jeg skylder dig en evighed.
Jeg går til mit, du går til dit. Og ingen tår, ingen år vil kunne holde os tilbage. Tiden kan spille os et pus, men vi sagde ja til dette spil. Så lad os ikke være svære. Du er ikke den samme længere, og det er heller ikke. Hvis vi gik hver til sit, det ville være det bedste, ikke? Jeg er færdig med dig, færdig med at poppe piller. Skyld det ned med alt med procenter for at få det bedre. Så fuck dig, Neon, jeg håber du forstår. Du er ikke mig længere, så langt ud jeg går. Hold dit hoved højt, homie, pas nu på dig selv. Husk så på, at det vi havde, det var noget helt specielt. Du var der hele tiden, stod altid ved min side. Jeg troede aldrig, jeg ville bede dig skride helvedes tør. En ting skal du virkelig vide. Ingen tår, ingen ord. Jeg skylder dig en evighed. Jeg går til mit, du går til dit. Og ingen tår, ingen ord vil kunne holde os tilbage. Tiden kan spille os et hus, men vi sagde ja til dette spil. Så lad os ikke være svære. Nu er det tid at sige farvel. Hold hovedet højt, pas på dig selv. Pas på de minder, vi tog af. De sidste spor af noget, der var. Jeg skylder dig en evighed. Jeg går til mit, du går til dit. Og ingen tår, ingen ord vil kunne holde os tilbage. Tiden kan spille os til pus, men vi sagde ja til dette spil. Så lad os ikke være svære. Tusind tak skal jeg. Ja, ja. Jamen, så er det jo bare det, ikke? Så kører det bare for Neller. Nu går det bare godt. Ædru. Lille sød pige. Nyt show, nyt musik. Det kører. Ja. Jeg blev også gift, jo. Jeg blev også gift, ikke? Jeg har en kone. Jeg vil gerne fortælle en historie om min kone. En ting, man lige skal vide om min kone, er Sal, hedder hun. Jeg måske nok lagt mærke til det. Man måske nok godt høre, at hendes mormor ikke er født i Odense. Min kone, hun er født i Iran. Hun kom til Danmark, da hun var meget lille. Så hun er opvokset i Danmark, men med iranske forældre. Og det giver selvfølgelig nogle kulturforskelle. Så der er nogle kulturforskelle, og det giver lidt gnidninger nogle gange. Og jeg troede sådan bare, da jeg fandt en iransk herre, så troede jeg sådan bare, det bliver de store kulturforskelle, der giver problemer. Men det var faktisk lidt mere de små ting. Lad mig fortælle en historie. Fordi det der sker, når man bliver ædru, det er, at man lige pludselig begynder at blive inviteret til lort igen. Jeg har stoppet med at blive inviteret til noget som helst. Jeg blev ædru, så begyndte folk at invitere mig igen. Min gode ven Geo, komiker, han inviterede mig til sit bryllup.
Det var hans andet bryllup. Jeg var ikke med til det første. Jeg blev inviteret til andet bryllup. Og da jeg kommer til brylluppet, så møder jeg Rune Klagen, som jeg også har hængt en del ud med før i tiden. Og Rune Klagen, han inviterer mig ind og se sit nye show. Det show, der hedder Barnløs. Og han siger, har du ikke lyst at komme ind til min nye show? Og jeg siger, jo, det vil jeg da rigtig gerne. Og så siger han, tag din kone med. Og så siger jeg, ej, det vil jeg da rigtig gerne. Det skulle jeg komme til at fortryde, at jeg sagde. Fordi jeg salger mig, vi tager så ud for at se det her show. Og det er ude på, det er ude på portalen ude i Greve. Og vi kommer ud til portalen ude i Greve, og vi kommer ind. Og når man så sådan er gæst af Rune, så bliver man sådan henvist til sin plads. Og der er sådan en rar dame, der siger, ja, kom med, Niels og Sal, I skal her og sidde. Og så kommer vi op, og så bliver vi stop. Og jeg kan godt sådan fornemme, at deroppe, hvor vi skal sidde, som er sådan oppe bagved lidt ude i siden, det er der Rones gæster, de sidder. Og noget, der netop også siger mig det, det er fordi, den række, hvor vi skal sidde på, der er fire pladser. Sådan en lille række ude i siden. Der er fire pladser. De to inderste, de er optaget. De to yderste, de er ledige. Der skal vi sidde. Men de to inderste, de er kraftedeme ikke optaget af hvem som fucking helst. De to inderste pladser, de er optaget af Hans Kongelige Højhed, Majestæten, Preben Christensen og prinsgemalen Anders fucking Birkow. Det er fucking linje 2. Fucking linje 2, der sidder der. Og jeg er født i 1979. Jeg var barn i 80'erne. Jeg fucking elsker Preben Christensen. Jeg fucking elsker Preben Christensen. Der er fucking tre mennesker, jeg godt gad at møde. Biggie, Tupac og Preben fucking Christensen. Og der sidder han. Så jeg sørger selvfølgelig for, at jeg får selvfølgelig liste mig til, at jeg tager pladsen ved siden af Preben. Så vi sidder Anders Birkow, Preben Christensen, mig og os alle. Og jeg sætter mig lige ned, da vi hilser pænt på Preben. Og så siger jeg siger et eller andet fedt til Preben. Og så Preben han pingpongeren tilbage, siger noget fedt til mig. Og så siger jeg noget fedt tilbage til ham. Du ved, vi er sådan her, helt fra starten, mig og Preben. Han synes, jeg er fed. Jeg synes, han er fed. Det kører. Så går showet i gang. Og det her show, Rones show, Barnløs, det er et virkelig, virkelig, virkelig godt show. Og det siger jeg ikke bare fordi, at Rone han nok kommer til at se det her show. Det siger jeg, fordi at det er meget... altså, du har ikke lyst til at gå glip af 10 sekunder af det der show. Du er så fokuseret, du vil se det hele. Det er tryl, det er magi, det er humor, det er det hele. Så alle sidder helt dybt fokuseret. Og så en halv time, 40 minutter ind i det her show, det er jo der, at Sal, hun beslutter sig for, at det er nu, hun skal nyde den lille pose salt and vinegar chips, som hun har købt ude i foyeren. Så hun tager sin lille salt and vinegar chips frem, og åbner, tager en chip, og byder mig en, og han chip, ej tak, skal jeg chips. Nu er der en ting, I skal vide om iransk kultur. Noget af det mest flabede og uhøflige, en iraner kan gøre, det er og begynder at sidde og proppe noget i hjemmehætten, uden at fucking byde samtlige mennesker i lokalet noget af det. Nu er vi mange danskere her i dag, kan jeg godt se. Jeg behøver ikke forklare jer, hvor fucking uddansk det er. Vi sidder ikke og byder fremmede mennesker af vores fucking peanuts og chips og alt muligt. Altså, er der nogen, der har gjort det her i aften? Nej, vi gør ikke sådan noget lort. Vi passer os fucking selv, andre fucking folk passer deres lort. Sådan er jeg selv ikke. Sal, hun synes, at Preben Christensen, han skal da bydes nogen af hendes fucking salt and vinegar chips. Så hun prikker sådan til mig med chipsposen og sådan signalerer sådan, Preben, jeg ved godt, hvordan det vil gå. Så jeg skal ikke have noget af det der. Jeg er homies med Preben nu. Jeg siger, nej, nej, du stop det der. Nej, han skal, nej, nej. Så begynder alle af Sals fordomme omkring mig at komme til udtryk. Fordi jeg er en fucking nærig nordjyde, der bare ikke vil have nogen gange med mine chips. Jeg er bare sådan en nærig grådig nordjyde der. Så hun bliver sur. Så hun stanger den der chipspose ind i siden af mig og peger over på hans majestæt. Og jeg siger, nej, nu stop det der. Ikke nu, ikke nu. Stop. Nej, lad være. Hold op. Stop. Nu begynder Preben at se, der foregår et eller andet. Han kan godt se, at vi sidder og har sådan et skænderi uden ord. Sådan et skænderi på øjnene. Begynder han at lure. Og så begynder jeg at blive nervøs. Fordi jeg er blevet beskyldt rigeligt for at være homofob i min karriere. Jeg skal fandme ikke... Jamen, jeg skal ikke have sådan noget med, at Preben Christensen han går og siger, åh, så vil han bare ikke have, jeg skulle sidde og stikke min bøssefinger ned i hans chips. Sådan noget vil jeg ikke have hængende på mig. Det vil jeg ikke have, Preben han tror, han går og siger sådan noget om mig.
Så jeg tænker, fuck, okay. Jamen, så må du gøre det, Nilla. Så må du fucking gøre det, altså. Så, ligesom at rive et plaster af, hurtigt få det overstået, mand. Okay, godt, så tager jeg den her chipspose. Okay, godt. Ja. Sætter den over til majestæten der og smiler sødt sådan. Ja. Hvad tror jeg han sagde? Selvfølgelig sagde han sgu da fucking nej tak. Det er Preben fucking Christensen, mand. Så vil jeg købe nogle chips, så han får fucking købt dem selv, mand. Altså, han har købt hele chipsbruden, hvis jeg har lyst til det. Det er Preben Christensen. Skal nok sørge for sit eget lort. Han siger nej tak. Sender han de der fucking chipspose tilbage. Han skal ikke have noget af dine chips. Så er der den der, vi var inde på tidligere, ikke? Jeg kan mærke de der øjne. Jeg kan mærke de der øjne. Jeg kigger ned af salonen så. Fordi kan I forestille jer, ifølge Irans skik, kan I forestille jer noget, der er endnu mere flabet, end slet ikke at byde nogen af dem chips? Ja, det er kraftedmiddag at kun byde hans majestæt. Og ikke byde prinsgemalen Anders Birkow. Så Asal, hun losser mig nærmest endnu hårdere med den der chipspose ind i siden og peger over på Anders Birkow. Kan du så for helvede være der for en dårlig opdrag, en skide nordjøde? Siger hun med sine øjne. Hun kan sige så meget med sine øjne, kan jeg godt sige. Jeg ved ikke, hvad det er med Anders Birkow. Han ikke synes showet, det var så fedt. Anders Birkow, han har taget en kasket på den dag, og den sidder sådan her. Det gør den. Anders Birkow, han sidder sådan her. Og jeg tænker, jeg skal ikke begynde at sidde ned og lade være igen, så jeg tager bare chips på den. Ja, okay, Anders Birkow, jeg glemte Anders Birkow, sorry. Så skal jeg nå over og prikke til Anders Birkow. Og der skal jeg ind over Preben. Og han sidder sådan her helt over i syd. Sådan her sidder han, så jeg kan ikke nå ham. Jeg kan ikke nå over til ham, jeg prøver at komme over. Jeg skal bare lige over prikke til hans knæ. Med den der fucking formel. Jeg kan ikke nå. Og fordi jeg ikke kan nå, så begynder jeg, det er sådan brede sæder. Jeg begynder at sidde og grave Preben ind i hoften med min albue, mens jeg prøver at sidde. Og han begynder at sidde. Og jeg sidder der. Og så ender det med Preben Christensen. Og siger, jeg tror ikke, han skal have noget. Nej, det tror jeg heller ikke, Preben. Han skal ikke fucking have noget. Det bliver værre. Det er ikke slut nu. Nu sidder jeg der. Nu er der dårlig stemning. Nu er der fandme lortet stemning. Altså, der var så god stemning mellem mig og Preben, og nu er der bare pisse dårlig stemning. Altså, jeg føler, jeg er nødt til at fucking sige undskyld på grund af min forbandede kone der, ikke? Altså, jeg er nødt til at undskylde på hendes vejen sådan, så jeg læner mig ind til Preben, og så siger og det er fandme også bare min koma. Hun er fra Iran, og jeg er kraftedeme ikke sidder og proppe noget i spalten nu. Hun skal byde alle i fucking lokale noget, mand. Og så sker det. Så kigger Preben på mig. Så siger han, ja. Tak. Tak, lortekoen. Tusind tak, mand. Det var da lige en drengedrøm, der gik i opfyldelse der, mand. At blive tysset på af Preben Christensen. Næste gang vi møder Big eller Tupac, kan du så ikke også få dem til at fucking tysse på mig, mand? Åh. Ej, det var en dårlig dag. Det var fandme en dårlig dag. Nå. Lad os spille noget mere musik. Hvad siger vi? Åh, ja. Okay. Det er også en ny sang. Det er faktisk den første af de nye sange, som jeg udgav, og den har fået den meget, meget, meget skønne titel. Der er ikke noget, der er så skidt, at en druktur ikke kan gøre det endnu værre. Der er vel nok et skov i alle glæder, og klaveret spiller videre, imens jeg græder, og flasken slår en stein, mens den griner lidt af mig. Og jeg kan mærke blod i mine næver, når først jeg glemmer, hvem jeg egentlig er. Og musikken går igen uden besvær. Og så går det, som det gik. Der er ikke noget, der er så skidt, at en druktur ikke kan gøre det endnu værre. Så for aller sidste gang, lad mig pisse det hele væk, og glemme, at jeg aldrig fik det bedre. Så kan I spille den her sang, når jeg en dag er fløjet væk.
Jeg siger vel nok noget sejt lige før jeg skrider. Når alting aldrig virker til det bedre, og hele verden snorer videre imens jeg græder, og djævlen giver en streg mens han griner lidt af mig, og jeg kan smage blodet på mine læber. Når alle de andre glemmer hvem jeg er, og de hæver glasset højt som de har lært, og så går det som det gik, for der er ikke noget der er så skidt at en druktur ikke kan gøre det endnu værre. Så for allersidste gang, lad mig pisse det hele væk og glemme at jeg aldrig fik det bedre. Så kan I spille den her sang, når jeg en dag er fløjet væk. Jeg styrer vel nok noget sejt lige før jeg skrider. Jeg er en af de aller værste, det er nok noget man lægger mig til. Jeg vil sådan ønske at I ikke kunne se mig. Jeg er en af de aller værste, bare prøv at spørge min nærmeste. Jeg vil sådan ønske at de ikke kunne se mig. Hvad du ønsker skal du få, men bare lukker klokken to, og idioten giver den sidste omgang. Så hold dig vågen lidt endnu, det synes jeg virkelig at du skulle. Jeg giver den sidste omgang nu. Så for aller sidste gang, lad mig pisse det hele væk og glemme at jeg aldrig fik det bedre. Så kan I spille den her sang, når jeg en dag er fløjet væk. Jeg siger vel nok noget sejt lige før jeg skrider. Ja, for aller sidste gang, lad mig pisse det hele væk og glemme at jeg aldrig fik det bedre. Så kan I spille den her sang, når jeg en dag er fløjet væk. Jeg siger vel nok noget sejt lige før jeg skrider. Hold da kæft. Jamen, det var sådan set det, jo altså. Det var sgu en taget, det er sjov. Jeg kan godt lige fortælle en til historie. Det kunne jeg godt lide. Skal vi lige have en sidste historie? Okay, ja. Det er også fordi, jeg er blevet for gammel til det der med at gå ud, og så skal der råbes ekstra nummer, og så skal jeg komme ind igen, og så, jeg overgår det ikke. Jeg overgår det simpelthen ikke. Så nu fortæller jeg en sidste historie, og så synger vi en sidste sang, og så siger vi tak for i aften. Er det en aftale? Okay, godt så. Så synes jeg lige også, vi for aller sidste gang skal lave det enormt flotte changeover. Jo tak, jo tak. Vi er tilbage i tiden nu. Vi er langt tilbage i tiden. Vi er tilbage i starten af nullerne. Og i den her historie, der har vi faktisk også en guest appearance af Johnson! Ja. Som sagt, vi er tilbage i starten af nullerne. Det her, det er tilbage dengang, hvor der ikke var nogen af jer, der vidste, hvem fanden hverken Nieren eller Johnson var. Det er nok omkring år 2000. Ja, det kommer selvfølgelig an for, hvad der er. Men det er omkring år 2000, og jeg er lige flyttet til København, og boede der i et halvt års tid. Og Mark, han er lige flyttet til København, og boede der i en måned eller sådan noget. Og Mark, han har et eller andet hookup i København, som jeg ved ikke, hvad det går ud på, jeg kan ikke huske, hvordan det hænger sammen, men han har sådan en forbindelse, så han kan låne nogle virkelig fucking vilde slæder. Altså sådan fucking, altså virkelig fucking svedig rap-musikvideo, fucking gangster rides der, altså. Og så havde vi sådan en lille hyggelig ting med, at Mark han lånte sådan en bil, og så kom han forbi og hentede mig, og så lå vi og kørte rundt i de her dyre biler og røg joints og hørte gangster rap. Det kunne vi godt lide. Og det her, det var en af de aftener. Mark han kommer forbi i en eller anden kæmpe fucking svedig øs cabriolet lord et eller andet, og siger, hey, skal vi ikke tage ud på staden og købe nogle pinde, og så tage ud og cruise? Og jeg siger, ja, jeg tog med. Ja, for jeg siger, jo, hvor fanden skal vi det? Og vi sætter os ind i bilen, og så kører vi ud på Christiania. Og så køber vi nogle joints.
Og så begynder vi ellers at cruise gennem København, mens vi ryger joints. Og vi kører over Knippelsbro. Man kommer ned ad Knippelsbro, sådan, så kommer man ned mod Christiansborg. Toner Christiansborg op for Anders. Mark, han kigger på Christiansborg, og så siger han: hvad er det for en bygning, det der, homie? Jeg skal ikke fucking grine. Jeg har lige fundet ud af det 2 uger i forvejen. Så jeg siger: fucking Christiansborg, homie. Og så siger Mark: så derinde de sidder, de dumme svin. Siger: det er rigtigt, Mark. Det er derinde de sidder, de dumme svin. Kommer vi ned, så ved I godt, når man kører ned, så kører man forbi, så har man Christiansborg ind på venstre hånd her. Så drejer man rundt om hjørnet og kommer ned mod Stormgade og Nationalmuseet. Og så ind på venstre hånd, når man kører der ned mod venstre hånd, der er en udkørsel for Christiansborg Slotsplads. Og ud af den udkørsel, der kommer en fucking gangster ride. Der kommer en fucking skattebetalt gangster ride, kan jeg godt sige. Fucking ordentlig Audi Q rend mig i røven, mand, med tonede ruder og hele pisse, mand. Og der er Mark. Mark, han er sådan en meget, meget galant chauffør, hvad sådan noget der, det angår. Han er meget respektfuld. Hvis der kommer en i en svedig og øse end ham, så fucking klodser han bare bremsen. Damn, homie! Kom nu lige der, hva? Fucking sprød hjul der, player. Værsgo, værsgo, træk ud. Han gør plads for den der. Og den der fucking bil, den kører ud. Og den, der er tonede ruder. Der er tonede ruder i bilen. Men ham, der sidder inde på bagsædet, han har tændt loftlyset. Og det er om aftenen, så der er mørkt. Så fordi han har tændt loftlyset, så kan vi se ind igennem de tonede ruder. Og se, hvem der sidder derinde. Uso. Nej, det er ikke Uso. Gid det var, mand. Hold kæft, mand. Der kan jeg sige. Der vil jeg sige, hvis det var Uso, der sad derinde, så havde det her land været meget, meget bedre sted at leve, kan jeg godt sige. Hold kæft, så havde vi haft en fest, mand. Nej, hvem tror I sidder derinde? Ja, sgu da. Anders Fogh fucking Rasmussen. Jo. Og Mark, han siger: hold kæft, mand, det er Anders Fogh. Det er dumme svin. Og jeg siger: ja, det er fucking Anders Fogh. Det er dumme svin. Og den der, den kører ud, den der fucking, den kører ud. Og vi siger: kæft, Anders Fogh, mand. Den kører ud og kører ned af. Og jeg siger: og nu fucking tailgater du, Anders Fogh, du gør. Hvor tit har man chancen for at tailgate fucking Anders Fogh helt op i røven her. Det her, det var, jeg er ret sikker på, det var efter 9-11, men det var før, de begyndte at bombe ting i Europa. Så det var sådan her, der var ikke så meget PT og alt muligt. Så vi kører helt op i røven der, kører efter Anders Fogh der. Kører: hold kæft, man, vi taler gerne Anders Fogh. Hold kæft, for det griner, man. Har du noget rød maling? Nej, fuck nu det. Vi kører nedad. Kommer vi nedad, og så kommer vi ned til Stormgade. Kommer ned til Stormgade, og ned i Stormgade, der kommer man hen efter Stormgade. Så kommer man sådan et sted, hvor der kommer, så kommer der 2 vejbaner, fordi der kommer sådan en busbane. Så kommer der 2 vejbaner, så siger: vi skal have det her bekræftet. Vi skal, for at den her historie, den bliver rigtig, rigtig god at fortælle, så skal vi op og se, om det er fucking Anders Fogh, der sidder i den bil. Vi skal være helt sikre. Kør op på siden, Mark. Så Mark, han kører op på siden, hvor forrest er Anders Fogh, der bare sidder derinde på bagsædet efter sådan en lang arbejdsdag. Så kommer Nian og Johnson op. Damn, det er Anders Fogh, now! Hvad så, homie? Hold kæft, mand. Og kører vi ned, så, og det vildeste er, at vi sådan vinger og siger: jeg kæft, Anders Fogh, det er Anders Fogh. Prøv at ham der, han er en fucking levebrødspolitiker. En fucking koldsort dreng og en kridhvid dreng med tatoveringer og fucking joints og has ud over det hele. Vi kører op på siden af ham: råber: Anders Fogh, Anders Fogh. Anders, han gør sådan her. Du kan bare se det der. Du kan bare se det der på her. Hvis han har kørekort, så har han også stemmeret. Hej, venner. Hold nu kæft, mand. Så kommer vi op og holder for rødt. Vi holder sådan i svingbanen, Anders Fogh. Han er der, og vi siger: hold kæft, det er Anders Fogh, mand. Vi sidder der og kigger ind. Og så siger Mark noget, som kun Mark kan finde på at sige. Han siger: jeg tror, der er et ryge, homie. Sådan noget skal man ikke sige til mig. Fordi så siger jeg, det er der kraftet med kun en måde at finde ud af på. Anders Fogh, han kigger op. Hvad så, homie? Jeg hænger ind over marken nærmest ud af vinduet. Hvad så, homie? Skal vi choke upon it? Er det nu? Er det nu, vi bare skal hænge ud af vinduet nede i Stormgade og fucking kaste op, så ryge det weed, Anders Fogh? Er det nu?
Hvad tror jeg han sagde? Ej, han sagde sgu da nej, det er fucking Anders Fogh, mand. Skal da ikke lokke ham til at ryge en fed, mand. Altså, kæft, det havde været vildt, ikke? Det havde været sygt bare at slutte showet af med, hvordan jeg røg en fed på Anders Fogh, altså. Det ville jeg så, det har lyst til. Jeg har lyst til at lyve om det. Bare for at have en bedre slutning på showet, bare sådan, og så røg jeg en fucking pin med Anders Fogh mic drop. Altså, det var fucking syret, mand. Men han sagde nej og kørte videre. Sov sikkert rigtig dårligt den nat, men det var historien om, hvordan jeg næsten røg en fed med Anders Fogh. Okay, jamen altså udover Johnson og Uso, så har jeg også haft fornøjelsen af at lave musik sammen med en masse andre virkelig dygtige og talentfulde mennesker. Så nu vil vi spille her afslutningsvis sådan en lille... Ja, en lille potpourri af sange, som jeg har lavet med andre. Så lad os fucking gøre det. Jeg får dobbelt af. Vi snakker lædervest og nitterbælte. Der hvor pushen napper mere end de sælger. Der hvor alle klamer OB og holder på. Mister mig i dammen for en plov på gøjlerbåden. Der hvor alle rykker sprudt uden skærfjæs. Hvor du lærer at tune knaller før du lærer at læse. Der hvor alle bruger whisky mad. Tak Gud for der er priskrig gad. Der hvor der aldrig er brændt på toiletterne. Og der hvor der aldrig er brændt før vi tænder det. Der hvor alle sprit i halsen og vand i hår. Hvor du altid kan overnatte på banegården. Der hvor alle værtshus har en bordplan. Hvor vi lever livet som du tjekkede det i Portland. Der hvor dem der har nosserne styrer byen. Den eneste provins der ikke er blevet at blive fornyet. Hvor du er fra? Jeg er fra Aalborg. Hvor du er fra? Fucking Aalborg. Jeg sagde hvor du er fra? Jeg er fra Aalborg. Hvor du fra? Fucking Aalborg. Jeg kan altid pille jer hos, uden at røre en muskel. Det her det er ikke en fucking advarsel, det er en trussel. Cut og double up, hvad er det i hæffers? Vil jeg bakke op og allosere resten af FIP? Så en strøm derude, hvor du ikke kan bunde. Jeg kunne få dig rykket rundt for en fiffer og en blond. Kør de freestyle shit, se du bedre. Må glem nu ikke et sekund, hvem det var der smadrede dig. Stikker dreng, så dit show på forbrænding. En sort al min fans troede dig det straffende. Ved det ikke kun sker, når I bliver set i London. Dig og de andre to drenge dør. Men I stadig ikke de eneste på min hadlist. KDL, du kan stadig få nogle flade bits. Regn med den, I ser mig igen. Mr. Jim Beam, hold i min Heineken. Jeg har det viske i mig. Jeg får en tredje dag en kom på snitter. Giver ikke en fuck om du kan lide mig. Du er sjov, men du er butt og glitter. Du er et stikker svin. Du redder sengen, som du lægger ind. Du vil altid være helt til grin. Futtet af et lagende benzin. Dit stikker svin. Du redder sengen, som du lægger ind. Du vil altid være helt til grin. Futtet af et lagende benzin. Som det er. Har set så meget lort jo. Min sjæl den deles her. Men now det stopper. Ved jeg hvor jeg er.
Jeg tager det som det er. Har set så meget larger. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, jeg røger. 2, 3, 4. Jeg tager det som det er. Har set så meget larger. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg, hvor jeg er. Mine damer og herrer, tusind tak, fordi I kom og så mit fucking show i aften, mand. Det betyder virkelig meget for mig. Pas rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Kom pisse godt hjem, og Gud velsign jer alle sammen. Kom så! Jeg tager det som det er. Har set så meget lort, jo. Hvis sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg, hvor jeg er. En gang til! Jeg tager det som det er. Har set så meget lort, jo. Min sjæl, den deles her. Men når det stopper, ved jeg, hvor jeg er. Tak for i aften!